Hej, velkommen til Stopdat. Vores første video. I dag laver vi skrald af. Vi trækker fod om, hvem der skal være. Okay. Vi trækker fod! Ja, jeg skal ikke være! Ja! Vi trækker fod! Hey. Vi trækker fod! Ja, det skal heller ikke være. Hey, film igen. Vi skal stop! Fucking no! Okay, tak. Stay! Fucking stop! Jeg har den! No! Tak. Nej. Det var bare ærgerligt. Det er det store tidspunkt, vi alle har ventet på. Okay. Jeg fik lige 5 sekunder. Jeg fandt på en undskyldning for, at jeg ikke blev fundet. Det skal jeg altid huske. Shit. Havde du set mig, eller hørte du mig bare? Oh shit. Oh fuck. Hvor er det? Nej. What the fuck, det var ondt! Jeg vidste det der! 7, 8, 9, 10! Du så kun min iPad! Oh fuck. Fod! Ej, om. Vi trækker fod! Og vi trækker fod om Vi trækker fod! Vi trækker fod! Jeg skal ikke gå bedre. Vi trækker fod! Jeg skal ikke være. Vi trækker fod! Vi trækker fod! Vi trækker fod! Jeg vil have 5 sekunder. Ja! High five. Oh, den sved. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Så har vi en plan. Vi skal alle fri. God plan. Så. Kom så, Birke, kom så! Ready, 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 ready. Stop.
Skralderne fri! Fri for mos, fri for alle. Ready. Det er jo også sådan der. Det var også bare hendes der. Men det var jo vores. Au! Okay. Ready? Perfekt. Hej alle sikkert. Vi er altså lige en lille krise nu, så. Så vi ses i morgen! Hej alle sammen, og velkommen til slutningen. Vi er færdige med den her video nu. Vi har lavet en lille farvel-video til jer. Og tak fordi I så med video. Det er sgu da dårligt til det der. Jeg prøver på at lave kaninører. En lille farvel-video, og tak fordi I så med. Og jeg håber virkelig, I vil like og subscribe video. Den kommer her. Come on everybody, won't you party with me now? Last train to Awesome Town. Come on, won't you party with me? Dude, bro, this party is sick. Dude, bro, this party is sick. Dude, this party has like 5 different kinds of nachos. Whoa, that's off the hook crazy. 5 different nachos. 5 different nachos. 5 different nachos. 5 different nachos. Last train to Awesome Town. Come on everybody, won't you party with me now? Hej alle sammen. Vi vil bare lige gerne... Ja, måske. Jeg vil bare lige gerne sige undskyld, fordi I vendte på hovedet. Ja, det vendte på hovedet noget af tiden. Det må jeg virkelig undskylde. Så Vi havde ikke opdaget det. ja, men vi ses. Seriøst!